arbejde, mand. Fjorden her, jeg vil lave en stor fontænetest nu. Jeg har en New Koenig Fountain fra T. Hansen her. En Happiness Fontæne fra T. Hansen. En Rumskibet Fontæne fra Jotao Mix 1. Og så har jeg en Stjernetosset fra Jotao Mix 1. Og jeg har en halsbrand fra Vega Mix 1. Så har jeg en Heksekost fra Jotao Mix 1. Og så har jeg en gigant vulkan. Jeg synes sgu bare, at vi starter med halsen. Okay, den var rimelig fed. Så er det tid til gigant vulkan. Ja. Og så forresten, så skal jeg lige sige, at det måske kan være, at jeg får et fuld HD kamera optage med nytårsfilm. Det håber jeg. Så. Ja, det er nu kun et par til at tage. Det er der havde en anden lejde, må jeg sige. Det var eddermame dårlig. Så tager vi en stjernetosse fra en film her. Flot, mand. Så tager vi en rumskibet fontæne. Så har vi to fontæner tilbage, og de her to, de ligger en rimelig meget, vil jeg sige, før vi starter med halsbrand. Fuck, mand, jeg brænder. Og så er det. Hey, det er jo meget lyst. Altså, jeg synes virkelig meget, det ligner en anden, mand. Det er fucking en. Og så vil jeg sige, den. Denne her, den lyser længe. Eller, den lyser. Heksekost lyser mest, men altså samtidig. Så vil jeg sige, at halsbrand, den varer længst tid, så jeg vil nok sige, at halsbrand, den er bedst. Tak fordi I kiggede med.